Se om vi kan spare en masse levels op på et tidspunkt. What? Oh my god. Hallo alle sammen, og velkommen til Indrøsnet hen på min singleplayer. Yeah! Og I har selvfølgelig stillet en masse spørgsmål, men inden de begynder med at svare på alle de her fine spørgsmål, så finder jeg selvfølgelig et sted, vi kan grave, og jeg tænkte på, om I måske lige skulle til at tænke og trykke på den like-knap. Fordi hvis I gør det, så bliver jeg bare glad, og så bliver jeg super glad. Så smid en kommentar, og ja, det kunne være super lækkert, men lad os bare komme ind i det, og alle spørgsmålene bliver først lavet, eller besvaret, når jeg kommer ned i en mine. Hov, der er lige noget klær, noget ler, jeg skal lige noget klæ her, mit, haps, der. Men lige inden vi sådan lidt kommer sådan i gang, og vi skal ud og lede og så videre, så skal I lige se, hvad jeg har lavet indtil videre, fordi det er faktisk ikke helt dumt, jeg har lavet. Jeg har gravet. Jeg har været på en rejse. I kan se, jeg har masser af stone brick, og herovre i ovnene, der har jeg, nu kører den stadig, der er den til, at man holder op med at brænde. Fedt. Vi skal også, det skal vi lige huske på, når jeg graver, at jeg skal have en masse kul. Man kan ikke bruge bricks til at smelte. Fedt. Men det skal vi også have en masse af. Vi skal selvfølgelig sørge for, at vi kan få en masse levels. Fordi, ja, I kan jo se, jeg mangler pænt mange levels, fordi min skovl og min self-touch axe og sådan noget, har snart ikke mere levetid tilbage, og det er sådan lidt øv, synes jeg. Men I kan se, det her kul, jeg bruger nu, det er sådan set det sidste, jeg har tilbage. Og lad os se, om vi kan tage noget af det her, og for de andre ovne. Sådan der, og smid ind i den, fordi de kan jo sådan set godt brænde. Fantastisk. Sådan der, bum. Altså i grund til, at vi laver så meget brick, og det er simpelthen så, jeg aner ikke. Jeg har bare gået 8000 blocks for så meget. Okay, så kan man tydeligt se, at Miss Remnants har været på spil. Jeg må bare placere blocks foran mit hus, mens jeg er AFK, fedt. Jeg er gået i gang med designet. Det er ikke færdigt, og det bliver en dag, hvor vi laver et timelapse, hvor vi bare finder en masse ting og sager, og begynder at lave huset ordentligt færdigt. Min tanke var at lave en stald med dyrene, lave sådan en kæmpe stor rød stald, eller en klassiker, og så skal de have hver deres rum. Farmmæssigt bliver det noget andet. Det her, det er jo kun så jeg har noget mad, lige pt, så det er ikke noget problem, bare lige for at komme i gang. Vi skal også have masser af spruce hus på et tidspunkt. Men min tanke var lidt, jeg håber seriøst, at jeg har nogle torches, fordi ellers så har jeg et meget stort problem, når jeg skider noget af mine nu. I kan se, alt det her, det har jeg ikke lavet om endnu. Så jeg har brug for rigtig meget kul. Der er 4 torches. Det er en god start. Der er 64 der, vi skal have en spand vand med. Vi skal ikke have alt det her brick med os. Det er lidt åndssvagt på os. Emeraldsene. Behøver vi bu? Golden apple, ikke rigtigt. Og hvad skal vi mere have med? Vi har nogle diamonds. Kan vi se, om vi kan reparere noget af udstyr? Det har det ikke så godt igen. Der, diamonds. Ja, det er meget billigt. Det er meget billigt. Der røg min anvil. Det var super lækkert. Det er godt, at vi har nogle flere. Men vi fik i hvert fald repareret vores skier, hvilket jeg synes er det vigtigste. Og jeg tror, vi skal se, om vi kan spare en masse levels op på et tidspunkt. What? Oh my god. Så er det dog, altså. Man kan ikke bare vade ind i det er så prisen ved at have, ved at have ikke så meget lys hernede. Det må være prisen. 18 levels, og det tror jeg simpelthen, fordi alle de tager smidt, men det går nok. Så nu er det bare med alt mit gear for ingen værds nytte. Jeg tror, vi tager den her skovl med. Den her gang gemmer vores fortune skov hernede, tager den normalt med ned, fordi jeg 100 på, at jeg mister den. Jeg skal lige gå op igen, vi skal have nogle flere torches. Jeg tror faktisk på et tidspunkt smed en masse torches ude. Der var nogle der. I kan godt se, at jeg er
godt udrustet. Jeg var også der var ude og hvad det hedder hente klage, der fik jeg også hentet sindssygt meget kød og sådan noget. Fandt noget mere horsearmor, end et par sadler og en masse bookshelves, så det skal vi også have fundet ud af, hvad vi gør med. Jeg tror, det er åbenbart det, jeg har af torches. Jeg tager nogle af de her diamonds, jeg har, og så tror jeg, vi laver en økse. En diamond økse. Jeg synes ikke, jeg kunne finde nogle pinde. Hvis I har set nogle pinde, så er det selvfølgelig super heldigt, at I har set nogle. Slikers. Vi lavede ikke en økse. Wow. Vi kan godt prøve igen. Så gør vi sådan her. Sådan der. Så prøver vi igen. Så bruger vi vores diamonds. Den der. Skal vi bruge den der? Nej, vi skal jo mere bruge den der. Men jeg tænker, at hvis vi skal grave meget hurtigt, så er det meget rart at have den med. Så den der væk. Glasset skal vi bruge, og jeg ved, når jeg først går ned i miner, så ved jeg, at stop. Så ved jeg, at jeg mangler noget. Det er det, der irriterer mig. En ting, vil den være aktuel at have med? Jeg skal jo løbe ret langt, jo. Jeg skal jo løbe rigtig langt. Jeg skal faktisk løbe rigtig, rigtig, rigtig langt. Jeg skal lige finde de rigtige knapper der igen. Der. 1, 2, 3. Fordi det var, jeg fandt faktisk en mineshaft. Jeg havde bare et svært fuld inventory til at, hvad det hedder, at rode ved den. Så jeg vil tage den vej, og så skal der bare ledes efter de koordinater. Jeg har selvfølgelig gemt koordinaterne, og så tager vi den derfra. Hej alle sammen og velkommen tilbage. Det tog lidt tid. Jeg har gået cirka 3200 blocks for at finde det her, og jeg fandt det faktisk i går, da jeg var på vej på jagt efter clay, hvis jeg ikke har sagt det. Det tror jeg har. Men i hvert fald, jeg har fandt mineshaft, I kan se det andet. Og det tænker jeg, de koordinater, det gemmer jeg, for det er garanteret noget, jeg kommer til at bruge. Og så tænker jeg jo, jeg har jo lavet en Q&A, hvor I skulle stille nogle spørgsmål, og jeg selvfølgelig besvarer dem. Det kunne ikke skæres med ud i pap. Men lad os lige hoppe derned først, fordi det ser ud til at blive ret besværligt at komme derned. Så jeg tænker, vi laver sådan en. Og måske I kan bruge samme tricks, som jeg gør her. Det sparer dig i hvert fald for at tage så meget fall damage. Altså, jeg kan godt være, at jeg har feather falling, men der er ikke grund til at skade mit gear mere end højst nødvendigt. Så lad os bare komme i gang. Okay, til at starte med, så vil jeg selvfølgelig lige gå og lyse lidt op, så der ikke kommer noget uventet besøg. Så vi ikke bliver slået ihjel. Og så henter vi selvfølgelig tingene bagefter. Jeg tror det også, det er sådan, man normalt gør. Okay, første spørgsmål kommer fra Hoodie Gaming. Og lige inden I går alt for mok med at smide, hvad det hedder. Hvorfor kommer de ikke op på skærmen? Det er simpelthen fordi, at det har jeg valgt. Fordi der er simpelthen så meget redigeringsbøvl med det. Så det, lige inden I går mok. Okay, så han spørger til Q&A. Hvem er din yndlings-YouTuber? Og det er jo faktisk et rigtig godt spørgsmål, synes jeg. Fordi det kan jo svinge meget. Jeg har nogle favoritter. Og jeg tænker, at det er nemmere at sige dem alle sammen, end bare vælge en. Fordi du kan jo have mange yndlings-YouTuber. Men en af dem, det er faktisk en, der hedder Værsinger, hvis I kender ham garanteret nok, for det er garanteret, I har set ham meget før mig. Så han er i hvert fald en af dem, og så tænker jeg, men altså, det er da nemt at bare sige en stor YouTuber, fordi så får du omtale og sådan. Det er ikke så meget det. Grunden til, at han er min yndlings YouTuber, det er fordi, at han er ligesom Brian og Molle, startede med at spille på Prison. Og der var det rigtig hype dengang, og jeg synes, han vendte, hvad det hedder, Prison, så det ikke behøvede at være en historie. Og det synes jeg, det var lidt fedt, at man for en gang skyld ikke havde brug for at lave det hele om til en historie. Fordi Prison, det er jo som sagt bare et game mode, og man vælger at spille historien, det er jo bare en anden ting. Og så tænker jeg, at når nu vi er i, hvem der er med nogle YouTubere, så tænker jeg også, at I skal have en begrundelse. Fordi
som jeg sagde før, det kunne være ret nemt at bare sige, jamen Brian fra Danmark er min aller yndlingsyoutuber i hele verden, og jeg forguder ham og alt muligt. Men det behøver det jo muligvis ikke at være, men det er det. Men den måde, som jeg tager det som en yndlings-youtuber på, det er, at at de laver et content, jeg synes, eller lige vente om og så sige, det der, jeg føler mig underholdt. At se Værsingers videoer, det er noget, jeg føler mig underholdt af. Ikke så meget, altså jeg ser selvfølgelig ikke alle hans videoer, og det er også lidt svært, fordi han daily uploader, og man nogle gange laver en til to videoer om dagen, så det er lidt svært at se dem alle sammen, men dem, der interesserer mig, som for eksempel Prison og Friheden, og altså Roblox, det ser jeg ikke, det, og det tror jeg også, han ved, og han forlanger jo selvfølgelig ikke, bare fordi man har optaget sammen med ham, at man ser hans videoer. Det med det der, det er det game mode, jeg bryder mig om at se, og Pondus, det er helt klart en af mine yndlingsserier. Så bare fordi, at de engelsk YouTuber, betyder det ikke, at man skal se alle deres videoer. Nogle YouTuber har jeg set meget størst en del af deres videoer, men jeg har selvfølgelig ikke set dem alle sammen. Det bliver det svært. Altså sådan for real svært, fordi nogen har lavet rigtig mange videoer. Altså, og det er også, der er ikke nogen, der forventer af dig som subscriber eller følger, at du ser alle videoerne. Selvfølgelig super duper fedt, at folk gør det. Jeg har respekt for det, at man har tid til det. Men det er da ikke noget, som jeg tænker, et krav. Hvis du er subscriber, så skal du se alle mine videoer. By the way. Ellers så må du ikke være min subscriber. Så tror jeg automatisk, at vi alle sammen... Shit. Tror vi alle sammen vil begynde at miste subscribers hen ad vejen. Kan vi... Sådan der. Lige smadre den der gang. Lige smadre det der. Der. Og lad os lige... Oh, så fik jeg en krydsen på mig. Hvor lang tid har jeg så det? Okay, det slutter nu. Fedt. Og selvfølgelig skulle jeg da lige have en... Det her, det så jeg sagt, at MC gør på et tidspunkt. Hvis du ikke gad at finde spindelvæv med en saks, så synes jeg bare, så brugte han bare vand. Hvilket jeg synes er meget mere praktisk, fordi det bruger rigtig meget durability på dit svær. Men tilbage til det der med yndlings-youtuber. Det er en ting, som jeg synes er et meget, hvad det hedder, svært at afgøre, fordi man kan jo synes, at rigtig mange af de YouTuber, man ser, laver et rigtig godt content, men det gør der jo ikke til en yndlings-YouTuber, altså. Men jeg synes, Værsinger er i hvert fald en af mine favoritter, de klassiske, som er Brian og Molle, og det er også derfor, jeg er subscriber til dem, fordi de laver noget godt indhold, eller har gjort, men det betyder ikke, at man ikke gider at se dem alligevel. Altså, der er jo videoer ser og videoer ikke ser. Altså, det kommer igen an på, hvad man har lyst til at se. Ikke? Jeg tror bare, vi springer videre til næste spørgsmål, for det er ret simpelt. Frederik, A-T-A-T-A-T-A-T-A-T-A-T, jeg tror, jeg talte for mange gange, men han spørger til Q&A. Pizza versus burger. Og hvad det hedder, det er jo den er lidt fejl, fordi jeg kan lide begge dele. Altså ekstremt meget. Og på det seneste så har det været sådan mere pizza, fordi pizza er rigtig godt. Men uden at skulle holde alle mulige fornader og noget, så synes jeg helt klart, jeg hellere vil hvad det hedder, have en en pizza, end jeg vil have en burger, fordi en burger, den svinemæssigt, så sviner den mindre, og en pizza, den kan du sådan lidt gemme til dagen efter. Jeg føler ikke rigtigt, du kan gemme en burger til dagen efter, fordi du spiser en halv burger, så stiller du en halv burger i køleskabet. Det synes jeg ikke, man kan. Du spiser burgeren, og det er sådan en, du spiser med det samme, og hvor pizzaen faktisk er et evighedsprodukt, det er jo pizza med bacon og ost. Det er bare nummer et. Og
så siger sur kartoffel og MCO, hvorfor laver du den her serie? Den her serie, den laver jeg af inspiration og af kedsomhed. Nej, jeg laver den simpelthen fordi, at jeg er gået, hvis I ikke har lagt mærke til det, så er der ikke kommet en prison, en vagtvideo siden jeg lavede en med værsinger. Og det er ikke fordi, jeg ikke gider at spille vagt mere, og det er ikke fordi, jeg ikke er aktiv, for det er jeg. Jeg er blevet mere aktiv på det seneste. Men det er mere den der med, at jeg ved ikke, hvad jeg skal vise. Jeg ved ikke, om vi bare kan lide at se mig bare tulle rundt, og så flække en forfærdelig masse fanger og sådan noget. Det ved jeg ikke, om I synes er sjovt. Nogle vil synes, det er mega sjovt. Og andre har jeg hørt mange gange sige, ja, det bliver altså lidt kedeligt i længden at bare klog på. Altså, det er vel sjovt nok, men det er jo blevet nemmere og nemmere at blive vagt. Altså, så på det punkt, jamen, så er det jo, for dem er det jo sådan, ja, kedeligt, kan man sige. Eller der er edderkop. Et eller andet, der er den. Så bliver du stille igen. Luksus. Men igen, som sagt, det er jo igen, hvad folk har lyst til. Jeg synes, singleplayeren er hyggelig, netop fordi, at jeg har aldrig sådan gennemført Minecraft. Og det er måske lidt pinligt i forhold til en, der har spillet Minecraft i så mange år, som jeg har. Sådan 4 år, tror jeg det er. Jeg har aldrig været i End, for eksempel. Aldrig nogensinde været i End. Og jeg, når jeg har været i Nether, så har jeg været rædselsslagen, fordi jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle reagere og sådan noget. Og det var først efter, jeg sådan, begyndte at lave YouTube, jeg udforskede Minecraft noget mere, fordi det netop bruger tiden på det. Så jeg laver den her serie for ligesom at gennemføre Minecraft, kan man sige. Og jeg laver også serien for hyggens skyld, fordi mange gange så er det altså svært at finde på noget. Og så tænker jeg, ved du hvad, single player, der kan man altid finde på noget. Altså der er ingen grænser, fordi det er jo bare et spørgsmål, hvad du har lyst til at bygge, og hvad du brænder for generelt. Det... Nu hvis jeg stopper nu her, så tror jeg, at afsnittet bliver rigtig godt. Fordi nu har jeg sagt en masse pæne ting om min serie. Så skriver Fnuti, eller Fronti, eller andet, DK, han skriver, hvorfor lagger lyd i starten. Og det er simpelthen fordi, at en gang imellem, når jeg redigerer en video, så sker det uheldige, at den kommer til at gentage den samme sound lige efter hinanden. Altså, den lagger. Og det er ikke med vilje. Og det er ikke noget, jeg sådan kan gøre ved. Prøv at forestille dig, at jeg sidder i en time og redigerer en video. Prøv at forestille dig det til at starte med. Og så begynder jeg at redigere, bla bla bla, det går pisse godt. Så kigger jeg videoen igennem. Og så finder jeg ud, at den gør det her. Og det er selvfølgelig super duper irriterende, og det kommer lige på nævnerne. Og jeg har brugt en times tid på det. Så er det så bare lige det, at hvis jeg skal have det til at holde op, så skal jeg starte helt forfra. Altså, helt forfra med optag og... Eller generelt bare med at redigere videoen, ikke? Og det er ikke fordi, jeg skal lyde doven på nogen måde. Det er bare rigtig meget spild energi, man bruger på ingenting, synes jeg. Og løber vildt tør for Torsius. Det er ret pinligt. Gud. Nu holder det op med de edderkopper. Jeg bliver da sindssyg. Nå, og det er ikke, som sagt, ikke fordi, jeg skal lyde doven på nogen måde. Jeg tror så vi lige bruger den her. Skifter lige mellem dem. Men det er mere fordi det er rigtig meget tid, man bruger. Og det er jo ikke altid tid, jeg har meget af jo. Der er mange dage, hvor jeg kommer sent hjem, og der er mange dage, hvor jeg ikke kommer så sent hjem. Så det er meget spild energi lige pludselig. Så jeg håber nogle gange, I kan leve med det. Det var da irriterende, det der. Den vil simpelthen ikke dø, fordi energikilden... Okay. Sådan. Luksus. Så lige tage alt det her... Lige mine en gang. Au.
Lidt irriterende, det der vand er der. Men jeg tror, den her mineshaft, den er uendelig. Sådan der. Så lige få mig i det her også. Og så er der en, der hedder Kralle Gaming. Og jeg, altså inden, inden vi kommer sådan alt for langt ind i videoen, så synes jeg, det er super duper fedt, at I stiller spørgsmål. Og det behøver jo ikke kun at være til Q&A's. I må godt stille spørgsmålene. Jeg gemmer dem alle sammen. Men det viser også bare lidt, hvem der ser mine videoer. Så det er også mere... Damn. En dungeon. Måske er der et name tag, så vi kan, til vi måske kan finde en ulv på vej hjem. Så lige se, om vi kan få lyst lidt op her, så vi ikke bliver slagtet. Sådan der. Næste spørgsmål, det er fra som sagt Kralle Gaming, og han skriver: hvad er din livret og yndlingsdrikkevare? Altså, siden jeg er gået på slankekur, ikke? Udover til en PF, der synes jeg godt nok, jeg fik drukket klamt og ulækkert, spist ulækkert. Ej, det var bare grænseoverskridende, det var bare klamt. Der havde jeg lige glemt, hvordan det var at være nørd for en weekend. Yndlingsspise, hvis vi skal tage sådan en standardret. Hvis vi tager standardretten, så kan jeg godt lide en god hakkebøf med nogle kartofler og sovs. Det kan jeg godt lide. Også nogle gange med pomfritter, hvis der kan være det. Men jeg kan også godt lide, hvis vi tager noget junk food for eksempel. Jeg kan, som sagt, kan godt lide pizza. Eller nudler. Det er bare, i min verden, så er det bare nummer et. Jeg ved godt, det lyder sært, ikke? Men sådan er jeg. Og jeg tror faktisk, at det er en nem løsning for mange. Fordi det ikke er så besværligt. Det er rigtig nemt at bestille en pizza. Det I skulle bare vide. Der er en zombie spawner herinde. Slå dem her ihjel. Altså vi kunne stå her i evighed og så bare stå og grind XP. Det kunne være sjovt. Så er der en der. Og når vi når til dessert, så kan det jo meget vel være mange ting. Sådan der. Der er lige en til her. Så kan det jo, kan jeg godt lige, for det er simpelthen virkelig mere sent. Stop, I kan ikke blive ved med at komme. Jeg har lige slået zombiespawnen ihjel. Men der er garanteret nogen ovenpå os. Ja, de går helt amok. Nå, lad os få kigget. Der er nogle idéer, det tænker jeg, det er meget rart at have. Ingen nemme tags, der er en sadel, tænker jeg. Golden apple, iron. Ret skuffende egentlig, synes jeg. Det er for en dårlig dungeon. Øv. Nå, som dessert, der kan jeg godt lide, hvad det hedder, den der dime is, der er, den der for Cardor. Det er en rigtig god is, jeg er meget glad for. Ellers det generelt dessert, der jeg synes, jeg er meget glad for. Jeg kan godt lide søde sager. Hvorfor siger du? Der kommer sådan nogle sjove lyd engang imellem Minecraft, har jeg lagt mærke til. Sådan nogle... Er du røden, mand? Der er bare mange ting her. Nej, men altså, jeg kan også... Og Miss Reman er sådan noget lige at sige det i mit øre engang, at siden jeg flyttede hjemmefra, så har jeg været rigtig, rigtig... Og nu siger jeg rigtig... Jeg kan godt sige det igen. Rigtig, rigtig glad for en Oreo cheesecake. Og jeg tænker... Og jeg ved næste, det lyder bare så meget frøderen. Det kan jeg godt fortælle jer, det er det. Det er virkelig, det er bare nam. Det er, men hun laver det, hun startede med at lave det sådan nogle små nogen, så det var sådan bare sådan enkelt, vi fik hver. Og hun sagde, jamen så kan vi gemme den anden til i morgen. Det der blev aldrig en i morgen, fordi den spiste dem begge to. Så det, og den er faktisk ret simpel at lave, siger hun. Nu stopper det med de der zombier, det er da helt sindssygt. Jeg tror aldrig, hun bliver færdig hernede i den her mineshaft. Sådan her. Så lige... Især fordi der er så meget kul hernede, det er helt... Det er jo helt rødent. Det er helt kullet, altså. Fuldstændig. Og så har jeg et spørgsmål tilbage. Og det spørgsmål kommer faktisk fra Snapchat af. Og hvis I ikke har med Snapchat, så hedder det sådan set bare Mester Revanas. Og det kan selvfølgelig bare følge mig der. Det vil jeg super duper glad for.
Jeg skal lige smide noget lys. Hvordan har jeg smadret den der? Var det en dungeon til? What? Hvad er chancen? Oh, et notch apple. Fancy. Det tager vi lige med. Og en sadel. En mending bog. Spændende. Hvad er der her i? En sadel. Ej, nu stopper den med de sadler. Tror de er en hest eller sådan noget? Men hvad er chancen for, at der er to dungeons i mineshaften? Ah, edderkop. Så stop med alle de edderkopper, for real. Minecraft. Hvad tænkte I på, dengang I lavede spillet? Minecraft, Minecraft og Minecraft. Lad os bare... Hvorfor? Altså, det er virkelig grænseoverskridende. Sådan. Der er ikke fordi, jeg skal brokke mig, men der er godt nok mange ressourcer hernede. Så lige gør sådan her. Sådan der. Okay. Og spørgsmålet fra Marco på Snapchat er... Er du bange for at gå ned i en mine? Og nogle gange... Altså, hvis jeg ikke har... min sko er ved at dø. Rip. Hvis jeg ikke har gearet til det, så kan jeg godt være ret bange, fordi, I ved... Hvis du ikke lyser noget op, så siger det bare... Og så er du færdig. Fordi der står en creeper bag dig, og den har du først set, da det er for sent. Så ja, jeg kan godt være bange for at gå ned i mine. Lige pt. Når jeg har det her gear, så har jeg ikke den store angst for at gå ned i mine. Især fordi, I ved, når man har diamond gear, og man har et sharpness 4 svær med knockback og fire specs, så bliver man ikke så bange. Ej, rip. Sid fast. Sådan. Jeg har virkelig allerede fyldt min inventory. Det var da sindssygt. Og jeg er altså ikke engang færdig. Jeg tror, det er mere sådan et, jeg bliver nødt til at gå tilbage og tømme mig, og så gå til... Det lød klamt. Cut. Jeg bliver nødt til at gå tilbage og tømme det, jeg har på mig, og så gå ned igen og reparere min pickaxe. Det var da helt sindssygt. Det havde jeg ikke regnet med, at jeg ville bruge den så meget. Normalt, når jeg finder mineshaftes, så er der aldrig noget dernede. Altså, det er virkelig sådan en kedelig bed af en. Der er masser af edderkopper og alt muligt klamp hernede. Og zombier. Alt, hvad der ikke skal være hernede. Det er der. Men, det har jeg ikke prøvet før, det her. Jeg har ikke, der er selvfølgelig nogle diamanter. Det er så nok det mest skuffende. Man kan sige... Jeg havde ikke lige forventet andet. Stop. Det er simpelthen nice, det her. Jeg tror, at vi holder den for i dag. Og så må I selvfølgelig have en dejlig dag derude. Husk selvfølgelig, hvis du kunne lide den her video, så husk at smide en like og en lækker kommentar. Og så vil jeg fortsætte med at mine og mine og mine og skaffe nogle flere ressourcer. Og så næste gang, så bygger vi huset færdigt. Hvad siger I til det? Det lyder fantastisk. Så må I have en dejlig dag derude. Hej hej.